Louise Yschedyr og er projektleder for Projekt Hubud, som er forankret under udvikling af erhverv i Lolland Kommune. Vi har sammen med ca. 15-20 frivillige unge herude i områderne stablet en sommeraktivitet på benene, som de unge har valgt at kalde Sunfun. Det er simpelthen gået ud på at lave nogle fritidsaktiviteter for børnene, beboerne herude, men vi har også valgt at invitere resten af Nakskov med ind i områderne i dag. De 15-20 frivillige, vi har haft til det her arrangement, har primært været unge i alderen 15-23 år. Det har både været de unge gutter og også pigerne. Det er de unge selv, der har stået for at vælge de forskellige aktiviteter og være med til at skabe nogle kontakter og prøve at få stablet aktiviteten på benene. Det er i dag, lørdag den 16. august 2014, hvor vi herude i boligområderne Nørrevængen og Birkevængen i Nakskov har valgt at invitere de fleste beboere fra til en aktivitet herude i Nørrevængen på nogle dejlige græsarealer, vi har herude. De unge har valgt, at vi skal have en masse forskellige aktiviteter, hvor man både kan invitere børnene, men også sågar deres forældre og andre unge til at komme ud og møde området og hilse på. Vi har blandt andet valgt at invitere en kæmpe hoppeborg herover, så vi kan få noget i gang for børnene i alderen 2-12 år. Det har været de unge, som har stået for selve aktiviteten med hoppeborgen, hvor de til start har fået nogle instrukser på, hvordan de skal stå for aktiviteten, og så har de ellers selv hele dagen stået for at få guidet de små børn op i hoppeborgen og sørge for, at der ikke sker nogle små ulykker, og der ikke går for meget vild og ballade i det. Derudover har vi prøvet at inddrage nogle af kvinderne. Det har vi simpelthen gjort ved at handle ind for den, køre ud med nogle ingredienser, og de har så bagt noget bosnisk pita, som er nogle tynde dejlag med enten ost eller hakket oksekød i, som vi så har valgt at sælge til en 5'er. Vi har også valgt at prøve at få nogle af beboerne til at inddrage med nogle forskellige aktiviteter. Blandt andet har vi haft en af vores unge damer herudefra, som er rigtig god til at male børnene i ansigtet, så hun har valgt at sidde hele dagen og simpelthen male alle de glade børn i ansigterne, som hun nu har ønsket det. Derudover har vi haft nogle sumodragter. Det har været en sjov oplevelse både for de små børn, for vi har haft dem 2 størrelser, men også for de lidt unge gutter og gutinder. Det har igen været de unge, som har stået for selve aktiviteten, hvor de simpelthen har hjulpet med at få dragterne på, og selvfølgelig også hjælpe med at give en hånd, hvis man er faldet på røven, fordi så kan det nemlig være svært at komme op igen med sådan nogle kæmpe dragter. Projekt Hubud har i en periode valgt at ansætte den lokale kunstner Mine Blume til at være med til at starte et billedværksted sammen med en af vores frivillige, der hedder Dorte herude. Dorte og Mine kører en aktivitet en gang i ugen herude med børnene, hvor de simpelthen laver nogle forskellige kunstværker, blandt andet af genbrugsmaterialer. I dag til vores Sunfun-dag, der har Mine valgt at stille et lille bord op, hvor hun simpelthen har inviteret børnene og deres forældre til at komme og være kreative med en masse perler og paljetter. De har både lavet insekter og tegninger og malerier. Derudover har vi også haft Anne-Sophie, som også er en del af projektet til dagligt, som har sat og prøvet at vise noget af det håndarbejde frem, som hun og nogle af kvinderne herude har lavet. Det er rigtig dejligt i sådan et arrangement som i dag at kunne vise frem, at der er et stærkt samarbejde herude i områderne. Vi har fx haft ungdomsskolen herude til at stille op med deres trailer, som tilhører den matrikelløse klub. De har været herude og spille noget musik og lave nogle streetaktiviteter med børnene, hvilket har været en kæmpe succes. Musikken har været helt fantastisk, og børnene har gået og danset og spillet og leget til det. Så tusind tak til ungdomsskolen også for at have bidraget med deres indsats herude.